out here come for trick or tie. Retten til at hukke ud af en kylling. Ja, det var en spændende oplevelse. Det var fordi, at nu er vi herude, og så synes jeg, vi skal have den fulde oplevelse, og selv prøve på os at tage del i at lave maden. Ja. Nu jeg har fat i dig, så prøv at fortælle, hvordan har de her to første dage været, bare helt kort? Det har været nogle vildt gode dage, men også hårde dage. Men man har virkelig skubbet nogle grænser, og helt klart kunne gå længere, end man lige troede, man kunne. Selvfølgelig har det været hårdt, og det har været altså langt og så videre, men man har også vendt sig til det på en eller anden måde. De første par dage var det virkelig, virkelig hårdt, og der havde man heller ikke ligesom den her, der vidste man heller ikke rigtigt, hvad man så frem til, og hvordan dagene ville komme til at se ud. Men her i går, der synes på en eller anden måde, var det ikke lige så slemt. Mange piger med på sådan en tur her. Hvordan har det været at være pige? Altså man har kunne mærke det, men jeg synes ikke, det har været lige så slemt, som vi havde på en eller anden måde regnet med. Og Emilia, som er den anden pige, og jeg havde i hvert fald snakket om meget det her med, at det bliver nok tydeligt. Men jeg synes faktisk, at drengene har været bedre til ligesom at inkludere sådan forventet. Rigtig meget det her med at ligesom have set en kultur og så opmærket de her forskelle, der er, især i forhold til den danske. Jeg tror, man får helt utrolig meget ud af det i mange aspekter og mange retninger. Men især det her med den her kultur, at ligesom møde nogle udfordringer, som man ikke normalt vil møde, eller kunne møde mange andre steder. Forkælet, selvfølgelig. Forkælet at være derhjemme i forhold til, hvordan det fungerer her i andre lande, og privilegeret vi er. Og så lærer vi også rigtig meget om, altså, hvordan vi kan fortsætte rent fysisk og psykisk. Selvom det virker virkelig, virkelig hårdt, så kan man bare blive ved. Virkelig, virkelig glad for, at jeg valgte Nepal-turen. Det er helt vildt. Altså, jeg havde ikke regnet med, at vi kom ud og så sådan her. Jeg troede kun, at det ville være sådan trekking, men vi har også fået virkelig meget kultur indover, og det er bare noget helt anderledes, som bare ikke vil kunne opleve nogen andre steder overhovedet. Virkelig, det er en virkelig god oplevelse. Og det er noget, man, det er lige før, jeg synes, man skulle have. Der er flere mennesker, der burde have mulighed for at gøre det, end der egentlig er. Lad det være en lille skole. Lad det være.